Hej og velkommen til en specialudgave af Rundt om grillen, som vi denne gang kalder Røg på grillen. I tre programmer der sætter vi fokus på alt, hvad der er værd at vide inden for røg og røgning. Justerer sådan, at du har ca. 150 grader i din grill. Og sammen med min faste røgekspert, så har vi spændende gæster her i haven. Jeg vil klart anbefale flisen til dem, der skal begynde, fordi det er klart det nemmeste at styre. I program 1 der starter vi helt fra begyndere. Hvad for noget røgtræ skal du bruge? Hvad kan røges? Hvilke udstyr skal jeg bruge for at komme i gang? Så glæd dig!